Velkommen til Barbaratorium. Mit navn er Barbara Wilson. Min sidste video har forsvundet både fra min hjemmeside og fra YouTube, og det er faktisk et mysterium. Hvem har gjort det? Hvordan det blev gjort det? Det ved jeg faktisk ikke. Men den handler om, at du skal stille mig et spørgsmål, hvis du har et problem med dit maleri eller tegning eller rent tekniske karakter. Og det kom tre spørgsmål. Den første var, hvordan man spænder canvas på blindrammen. Den anden var, hvordan man egentlig præparerer upræpareret canvas. Og den tredje, hvordan jeg starter min oliemaleri. Så i dag video kommer til at handle om, hvordan egentlig man spænder canvas på en blindramme. Man skal starte faktisk med blindrammen, fordi det er vigtigt, at man har ordentlig og stabil og lige lave blindrammen. Det er nogle gange det er meget svært at lave en rigtig lige blindramme, når man køber dem hos farvehandler, fordi alle de lister, som de bliver lavet af, de er meget tynde. Mine blindrammer bliver lavet af min egen snedker, som er fantastisk dygtig selvfølgelig, og jeg laver dem rimelig stabile, fordi jeg bruger nogle lister, som er brede. Jeg kan godt lide, at ramme har en slags fortykkelse, og den hænger, når den hænger på væg, så er det næsten en reliefvirkning. Her har vi blindramme og canvas, og jeg plejer at lægge den stykke stof på gulvet. Lægger ramme ovenpå, og først og fremmest laver en faste hætning i midten på en side. Nummer 2, jeg strækker den lidt frem og laver igen på den anden side. I midten. Det bankes lidt. Og på den anden side, også i midten, at man faktisk får sådan en kryds i at spænde canvas ordentligt. Og på den anden side. Og når man har lavet den kryds, så er det faktisk næsten sikker på, at jeres spænding bliver jævnlig og lige, og den kommer ikke til at få nogle folder, når man begynder at runde den. Og så bagefter, når jeg har lavet den der spændingskryds på midten af listen, og på midten af her, og på midten af her, så tager jeg en side og simpelthen hæfter det bare stille rundt igennem. Så er jeg næsten færdig her for at spænde. Det som er vigtigt, det er hjørnerne. Prøv at se, jeg folder en stof her. Det er ret vigtigt, det ser godt ud i hjørnerne, ellers er det ret grimt, hvis man gør det helt forkert. Jeg folder det ind, og så faktisk sætter jeg stof helt tæt på, fordi jeg kan ikke lide de trekanter, som man har. Efter et hæfte her, og så resten, hvor jeg igen ligger ned. Så er den flot. Så er blindrammen spændt rigtig godt. Og hverken for stram eller for slap. Og næste uge kommer jeg til at vise, hvordan man præparerer det. Husk stadigvæk på min tegne- og malerkurser i Gibraltar i et usandvanligt sted med både den britiske koloni, Spanien på den anden side og en times færgenrejse til Marokko. Så vi har tre lande rundt omkring os, som er interessant at udforske og er virkelig, virkelig interessant at fordybe sig i nogle forskellige kulturer i sin egen tegner og maling arbejde. Ha' det rigtig godt, og vi ses på næste onsdag.